Hallo skipper, du virker så klar. Hallo Claus, hvad laver du her nu? Og du har jo alderen til det efterhånden, er det ikke sådan? Hvad er det, du hedder? Du er her. Jeg spiller Madsen. Jeg er kun 92 år. Du har sejlet på alle verdenshavene? Nej, det har jeg ikke, for det har jeg ikke været ude på Østen, der har jeg aldrig været. Nej, jeg har været på altså Nordlanden, ikke sandt, og på Stillehavet. Men altså, ellers så er mig på ruterne her og på Middelhavsruterne. Med vores skibe, dengang jeg var i DFDS, der var jeg i 38 år, startede som trædestyrmand, og var jeg selvfølgelig kaptajn efterhånden, og var nede på Middelhavet i vores meget kendte skib, det var der corona. Der var jeg nede i 10 år som kaptajn, og det var sådan et halvvejs krydstogtskib, men også færgefart, fordi vi havde jo både biler med og passagerer. Timmeren spurgte mig engang, om ikke jeg snart havde sejlet nok. For dengang, da jeg så gik i land, der er jeg så været til søs, som søfarende i 50 år. Og så fandt jeg ud af, at tiden skulle gå med lov, og så købte jeg det her lille skib. Og den har jeg så haft lige siden. Så det vil sige, at jeg har jo sejlet siden, egentlig siden jeg var 8 år, kan man godt kalde det for. For det, da jeg var 8 år der var jeg så heldig, at der var en norsk pram, at der egentlig skulle brændes på Sankt Hansbål, nede i Vindeby på Torsingen. Og så fik jeg lov til at købe den for 2 kroner. Og den fik jeg rækket til med sejl og rigning og alt muligt. Og den havde jeg så i 3-4 år, indtil jeg fik en bæreskivning af 12 år. Den måtte jeg skulle give 30 kroner for. Så det var noget mere. Men den havde jeg så indtil jeg kom. Og så blev søfaren i 1940. Så det vil sige her for en dag siden, der var det 78 år siden, at jeg sejlede ud fra Svendborg som dæksdreng. Med en jernskål og sådan. Ja. Så har jeg faktisk sejlet siden, det gør jeg da endnu. Og jeg rejder også med at få skiv i vandet igen i år. Det er jo dejligt. Og du er også godt mobil, kan jeg se, for der står det over. Her kommer Madsen. Han har kassen. Ja. Det er nogle af mine veninder, at der gav mig det fødselsdagsgave, jeg lige havde købt dem. Så sagde de, at der skulle stå et eller andet på den. Og de havde faktisk en tekst, der ville passe til mig. Og derfor så satte jeg den på. Det, der står hen på siden i sandt, det er, hvordan man skal leve livet. Det er en af mine gode venner der, William, der kom og satte det på. Det er det, jeg har altid sagt, at det. Altså, livet skal ikke være nogen kæsom evel, og det skal ikke være derfor. Der er jo ikke noget bedre end at have et godt humør, for det smitter af på andre mennesker også. Ja. Så du kan roligt råde andre til, at selvom de synes, de går på efterløn og pension, så skal de bare sige at komme hen i på marinen. Man skal ikke gå hen og sige, at nu skal jeg sørge med at sætte hjem og have det rigtig hyggeligt og rart, og bare ryge tobak og læse avis eller knaldromaner, ikke? Det går ikke, for så bliver de altså ikke engang 70, det kan jeg godt fortælle jer. Sådan ser det ud. Og savnet fortæller, at nu er dit solskin ombord. Måneskin om natten, flettede fingre i stjæl.